John. Niklas. Og Henrik. Ja, og Niklas. Jamen, jeg har en mønt. Den er sort, den er rød. Hvad kunne du tænke dig? Tag en rød. Rød. Bingo. Ja. Bane. Det er bare det fint. Godt, drenge. Jeg går ud fra, at I har samme mål i dag. Tre point i kassen, ikke? Er det rigtigt? Ja, lige præcis. Godt. Vi skal lige have en aftalt plads. I får lov at bestemme, hvor vi skal lægge forsætlighedsniveauet. Tre muligheder. 1, 2, 3. 3, der tager vi det hele med. 2 midt imellem. Og 3, der får I lov at give den gas. Giv den gas. Ja, 3, jeg tror, vi er enige om. 3, det lægger det ansvar på jer. I går ned til jeres holdkammerat, lige ser, I får lov til det. De klapper kajen, og jeg har fløjte. Er det okay? Yes. Super. God fornøjelse. Ja, god fornøjelse. Hey, vi får lov til at give en maks gas i dag. Fedt. Men når der bliver fløjtet, så holder vi jeres kæft. Fint. Alle sammen, ligegyldigt hvad. Ikke noget, man siger undskyld til dommen. Ikke noget, bare maks band, kom til. Okay. Kom, kom, kutter, ikke? 1, 2, 3, sejl. Kom, fra start af, mand. 1, 2, 3, sejl! Kom nu, gutter! Kom videre, ej, kom nu! Maksen! Maksen! Kom nu! Sådan. Hey. Ha, så kan I lære det. Så på mål. Nej. Jeg gensætter mig, det er fuldstændig.